Og så når du hælder, så skifter du til den her side. Og så starter vi på nummer 2. Det vil du godt gøre. Ja, tak. Mange tak. Ja. Ja. Og det var også ham, der gjorde sådan på mit hoved. Der er sådan her. Han gjorde også på Simon. Ja. Det var Philip Lindgaard. Hvor mange år er han? Han er 21 år, eller sådan. Ja. Nej, han er blå. Så er han med. For helvede, du skal bare ramme. Det hjælper ikke sådan. Det hjælper ikke at lade være med at ramme. Kilo, det er bolden. Goddag, Mads. Vi kan hente det. Nej, men det er jo også fordi, der er kommet ny ledelse der. Mads er der ikke mere, og John er der ikke mere. Nej. Ja. Jeg ved ikke, om man kommer tilbage, men det er nogen op fra Hillerød-posten, nogen der tog sig af sporten. Han har også noget med benene, og jeg synes, at han ikke kan gå så hurtigt. Han har slået ret hårdt for tid. Det ved jeg ikke. Det er en tilbud. Jeg går Hillerød og FCK-fan. Ja, det er der med ikke. Ikke en skid, han spiller bold. Jeg er kraftedeme. Jeg mener ikke, at linjedommerne er markeret noget. Nej, ikke en skid. Hej. Det er du gør. I ved, at man 99? Ja. Det var ikke så godt, da jeg strafspark. Hvad nummer er det, han har nummer 9? Nej. Om det er forkert. Hvem er det, der skal tage det? Hvad skal vi gøre der her? Jeg skal se til Brian Andreasen. Ja, det
Isel. Ja, det var også forkert, og det var slet ikke strafbart. Nej, fordi Hillerød-spilleren spiller bolden væk, og så kommer den anden farne og rammer ham på benet, så han falder. Det er ikke spilleren, det er ikke Hillerød-spilleren, der spiller ben for. Det er selv, der falder over den. Godt, der ikke var gul kort. Ja, men det var der heller ikke, og hvis det havde været sådan, så det havde været lovligt, så havde han skulle have givet et kort til Hillerød-spilleren. Goddag, Simonsen. Goddag. Nå, du løb ind sammen med Philip Lindgaard, hva'? Ja. Jo. Ja, de må godt se tage, ikke? Ja. Det er bare dem, jeg ikke er så vild med, jeg tager. Nå. Er det sjovt at være her en dag? Jeg vil tænde på musikken, og jeg skal slå på musikken i dag. Jeg vil være med musikken i dag. 3 CD'er. Er du vælge? Nå, der er ikke nogen kamp der. Jeg har ikke plads til mål. Hej, Victor. Victor? Hej, vil du komme op? Altså, nu skal jo ikke have alt for mange år. Det var fordi jeg får min klasse. Ja. Det skal ikke have en hel masse op. Det er jo ikke til at have med at lave. Den sidste. Nu så må jeg det store. Jeg kan så på målmusikken. Hillerød skole. Jeg sørger for målmusik. Ja, jeg sørger for alt musik. Og vi skal endnu en gang oplyse publikum om, at der er mulighed for at tippe dagens kampresultat. Og tipkupongen fås hos vores officials. Det koster 10 kroner, og 50% går til den eller de, der har det rigtige resultat efter kampen. Derudover så deltager man i lodtrækningen om et gavekort. Den skal afleveres et kvarter ind i kampen senest, og vi giver besked sådan cirka 2-3 minutter før. Derudover er vi sammen med programmet har fået en stemmeseddel på dagens Hillerød-spillere, og den skal afleveres senest et kvarter før kampslut. Hvis man afleverer den inden første halvleg er slut, så skal den afleveres til vores official, og ellers i udsatte under speakertårnet. Og man deltager i lodtrækningen om et gavekort. Victor? Jamen, jeg står på musikken, når der bliver scoret, og al musikken faktisk. Var det til musikken inden? Nej, det var de andre, men jeg skal gøre det fra nu af. Hvis der bliver scoret, så skal jeg trykke på musik. Ja, det er også fordi, der er ikke nok det der. Nok det der. Kampnummer? Han er 2. Han er mester i at spille løn. Han skulle være målmand. Det var godt i mine. Nej, det er... vi er de orange. Ja, men det var godt til de på straffen. Ja. Der var ikke den straffe. Der burde ikke være den straffe, faktisk. Det var nummer 9, Brian Andresen. En unge hedder Brian. Offside, fedt.
Hvad er det, der kommer til nu? Han kan vel komme ind i truppen på grund af vindervæld. Han er langtidsskade. Det kan man godt tænke sig. Det er også sådan, at vi skal have over. Så kan gå med pind og... Nej, mand. Sådan. Fik den tilbage. Hvis de vinder de næste 3 gange, så kan de lige sætte point. Altså, det er ikke noget, der er langt foran. De er allerede 9 point foran. Ja, stor chance. Hjælp ham! Kom igen! Det er der fløjt han ikke for noget som helst. Det var en af samme slags. Det kom vel lidt i noget fumbegængeri, noget af det der. Ja, ja. Så vinder du garanteret. Ja, der kommer sådan noget galt-op-musik eller andet, og der scorer til mig. Ja, godt? Ja. Nej! Fuck, man kan til at ikke vise på. Hvis jeg var så på den måde der, så ville jeg lægge med ud. Ej, jeg tror jeg. Og vi kan endnu en gang nævne dagens kampsponsor. Det er Nybolig Erhverv København. Ja, har du lagt nogle penge på det? Ja, dem har jeg betalt dernede. Godt nok, men det er bare, jeg lige skal vide af. Der er godt nok mange tilskuere i dag. Du kan godt gå ned og tage en tæller. Okay. Har du den der? Jeg tager den med ned. Altså, jeg tager tilskuerne. Ja, ja. Ja, det er nemlig. Ja, der skal vi tæske her nu. Simon så. Skal vi tæske det? Og vi kan meddele, at der er følgende sponsorer på Hillerøds første hold. Det er Spar Nord, det er Hillerød-Posten, det er Start, Remmers AS, CN Electric AS, Sport Direct, Malerfirmaet Tikanten, J. Henningsen Shipping APS, Erik Nielsen VPS, Firma Idræt Hillerød AS, 3 Companies AS, Hillerød Motor Company AS, Sektor Electric, Peter Aulund APS, Dansk Varmeservice AS, Nybolig Erhverv København AS, Monopol, Sakina Project Shipping, Ben Rasmussen Transport, Skovsen ved Thomas Elo, Hughes International DK og Henneberg Stilasser. Det er også, der er gået kvarter. Skal du huske det med kampresultatet? Og vi skal nu bede publikum, der har dagens måltips eller kampresultat, om at aflevere tipskuponerne til vores officials.
Det skal ske inden for det næste minut. Det er ikke noget til så hurtigt for helvede. Nej, men jeg talte nogle af dem. Yes! Er mål? Mål? Kan du tænke godt? Ja. Jeg skal skrue ned nu. Så er det godt slukke. Så slukker den. Og det var Hillerøds nummer 9, Frederik Kofod, der bragte Hillerød på 1-0. Hold vidt. Godt. Kom med. Sådan, mand. Hold Kofod. Dommer, hvad med at se op? Hvad ser du? Ja, for helvede, han sparker ham direkte over benet. Simon! Simon! Men der var ikke engang, hvad der er. Det er ikke. Ja, det er det, jeg talte. Derhen og derhen cirka. Der var cirka de der 2 minutter. Jeg håber, de virker. Ja. Nu er det kommet foran. Ja. Bare lige det derovre. Vi kan lige mine 3 minutter, så har Victor ret, og så er der andre, der har gældet det der til, så tror jeg nok, at det er trækket. Og næste! Kom nu, mand! Rolig, stop, Ja. Som jeg kan sådan umiddelbart, der er, jeg vil tro, der er omkring en 180 på tribunen. Det er ikke, det kan være 250 gange nu, det er. Hvis du kigger ned igennem, ja. Og så står der Hillerød, jeg har 121 her rundt om. Så det vil sige, det er noget med 300 Ja. Det er kraftigt ikke vundet en penge. Det er en stor hal, hvor også fjernsynet kom ned fra ved Frederiksborg her. Men ja, det kan jeg sgu ikke gøre, fordi det ser ud til at skal ligge et andet sted. Ja, nemlig. Ja. Ja.
Ja, det bliver også noget, det er noget lort. Og det er nede, hvor du kan have, der vil blive plads til 3.000 tilskuere. Nej. Ja. Speed Gonzales. Ja, det er faktisk Speed Gonzales. Lasse Spanien, han er kraftedeme hurtigt, er du så Og ikke så højt. Nej, han er ikke ret. Ja. Ja, ja. Det stod i håndbogen. Nej, for ikke. Nej, det vidste jeg ikke. Men han var meget med, hvis det var sammen med Otolin og det. Ja, og georgierne. Jeg var Claus, revisor. Han laver min far og alt vores skattekort. Ja. Ja. Ja! Så er det spil igen. Og det var Hillerøds nummer 3. Lasse Spanien, der bragte Hillerød på 2-0. Det stopper af sig selv. Du må ikke trykke på, du må ikke dreje på den der. Det er dig, der spiller. Ja, det er også. Så lukker du bare. Og så lukker den op igen, ja. Det er musik. Ham der satte det der op, han sagde, at vi skulle langsomt lidt på den. Ja. Fordi så giver det bedre effekt. Ja, men det er fint nok. Du og ham, I har styr på det, det er det vigtigste. Det var ham, du kaldte Speedy Gonzales. Det var ham, der lavede målet. Er det ikke nummer 10? Nej. Nummer 8? Nej. Han er nummer 3. Hold op, nu er han også en Speedy. Ja. Og ved du, hvem der er sponsor for ham? Det er Henningsen Shipping. Hvad? Henningsen Shipping. Det er vores firma. Ja. Au, boy. Det er også sidste år, at vi kører på det. Fordi vi laver det maks 5 år ad gangen. Så det er også, at vi har så meget forslag. Så vi kan ikke sige nej til alle. Så er vi så nødt til at fordele. Vi må sådan et par sponsor. Og så bliver det så i 5 år, så skiftet ud. Jeg arbejder fuldtid, det har gjort i halvt år. Nej, det ved de andre ikke. Men de vil ikke heller, de kan ikke se på mig ude på byen. Ja. Jeg kan gå ned til min egen læge og tage en blodprøve. Og hvis der er noget, så kan jeg læge og ringe derud til dem. Alle tallene, de er så flotte. Ja, det fik jeg lige her sidste gang. Det er en måned siden. Så hun tager det ud. Hvis jeg ikke vidste, at du havde haft en blodprøve, så ville jeg tro, at du var et appetitliv. For det er lever, nyre, kolesterol, blodsukker, alt. Det ligger simpelthen så klokken inde i det. Så hun sagde, nu skal jeg nok lige prøve at snakke med din læge med det der kolesterolcenter. For det er jo muligt, at du nok skal... du skal fjerne de piller der. Fordi det er jo ikke nødvendigt, at man skal bruge den til, hvis du får kolesterol, så er det alligevel. Der er ingen tvivl om efter, at han har opnået at ryge, så videre på det. Ja, jeg er ikke over at sige, at jeg er på røven. Det var fra en dag til en anden, og jeg har ikke rørt en cigaret siden. Ja. Og hende røg også 30, før hun er nede på 5 og 10 km. Brian han er stadig Jamen han kunne heller ikke ret mange mere. Ja, den mærkte det sidste gang, før
i den forskellige rum, så vi en film, så røg han cirka 4 gange. Nu røg han kun 1 gang i filmen. Det er ret flot. Men det er jo også, men samtidig også, han er kommet ud på Karlsø. Det er han. Ja, ja. Jamen, han er opgivet, han har været op på 108 kilo, han er nede på 96. Men han kører jo også på cykel hver dag nu. Til og fra Karlsø. Ja. Det er fandme godt set, det der. Ja, jeg skal lige se, hvad der står ud af i. Og så nok det nummer 1. Nej, det er... Nej, det er i hvert fald ikke. Det er nummer 8. 8 ude. 8. Og hvem kommer ind? Og nummer 11 kommer ind. Nej, det er ikke nummer 1. Vent nu, ryggen til os. Nummer 14? Ja. Og BGA har foretaget en udskiftning ud af både nummer 8, Lukas Pedersen, og ind er kommet nummer 14, Nikolaj Pedersen. Sikke Pedersen cirkus. Der skulle være en Pedersen på banen. Sådan. Det var et godt skud. Det var dagens højeste. Hallo, hvorfor går Nasse så langt ud? Og vi kan endnu en gang nævne dagens kampsponsor, det er Nybolig København. Første halvleg engang skud, så er der 2-0. Ja. Det er ret godt. Man skal i hvert fald have en skideball. Det kan han ikke se på mere. Hvad skete der? Han holder ham i trøjen, og så spænder han ben for ham også. Okay, nu er det. Jeg må være god for. Det er godt at få det. Det er jo også fordi, det er spændende, det er så hurtigt. Ja, det er svært at holde den lille rundt. Så vågner han lige op. Ej, det var tæt på. Det er jo spurgte han, hvor overlængt det er. Hvad nu? Det er lige lidt ja, det er fuldt. Nej, du bliver træt. Det er sgu til et konversationen går. Du får kastet, hvad så her? Hey, Simon! Det er vigtigt. Hold da op, han hul. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg havde bolden lige før. Ramte derhenne. Jeg vil bare tage en lille kugge. Hvad skal han gøre med? Ja, Nathansen, han er med. Du var ham med med. Ja, men han var også. Han var sgu god. Jeg kender hans bedste. Nej, han er sgu med her, så han kan ikke brække hånden. Nå, så er det godt. Ham Nathansen, hans mor og hårfar kender. Ja. Kasper Vind, er han med? Hvidt? Nej. Kasper Vind med.
Nej, Vennermand. Nej. Ja, Vennermand. Nej, det er han ikke. Han er langtidsskade. Det var ham, der blev sparket ned mod Helsing i den første kamp. Og det er han. Hvis han er heldig, så bliver han klar om et år. Det er sådan så... Korsgaard, det er kommet ind i næste år. Og de er helst ikke opereret, hvis de kan undgå det, så derfor så prøver de at til at købe det. Nej, det er ham. Ja, den tror jeg bedst. Jeg får han været fastmand på holdet. Ja, for det er han og han skulle mål. Også han. Ja, rigtig godt inde. Ikke som fører. Med den måde, vi spiller på lige nu, så er der stor chance for, at vi... Nå, så er det bare. Ja, nej, men så er det bare. Ja, jeg kan ikke følge med der. Den er på en sammen med Ja, god da så. Nej, det han er ikke. Han er alt for langsom. Nej. Han er god til at stå derinde, da bolden kommer til at hætte. Ja, for helvede. Hvad er Lars? Det er også det, han lavede mål på mod Østed. Var det ham der stod der og lige sagde op i målet lige før? Nej, det var han. Det var en, der scorede på anden hold i går. Eller her i dag. Han lavede målet her på hovedstuen. Ja, så er der indkast. Indkast. Jo. Bare lidt. Så tager du kraftigt op i kuglen. Nej. Jo, du gør sgu da. Gå ned og spørge, om de har de der sæder. Nej, det er ikke endnu. Nej, det var det endnu. Det er først i anden her. Når Helsing her i Øresund, der vandt Øresund 2-1, og Haslev 1000, der vandt Haslev. Ja, men det skal Nej. bare en pause. Ja. Ja, så er det. Og vi skal gøre publikum opmærksom på, at der vil være mulighed for at købe deltagelser heroppe ved vores kantine, inden for kantinen, og det vil skulle være klar her ved halvleg.
Kommer I til at se det senere, den der video, vi laver? Ja, det kommer spillerne til at se. Hvordan de spillede? Ja. Men det er ret fint. Og presset. Okay. Ja, det er flot nok. Smukt. Her skal du hen igen. Det var sikkert Vinter tog fat i bolden. Ellers havde der været mål. Hvis Vinter ikke havde Ja. Hvem er det egentlig, der skal tage billeder? Det skal jo ikke en presfotograf. Ja, det er han. Han er meget godt styr på det der. Ja. Men han var også god der med, sammen med Niklas. Ja, Niklas han også lidt. Nå, han skulle kastanjen ud af ilden på ham. Og Niklas var jo, han er en meget solid spiller, men altså, han kunne godt nå også en gang imellem. Ja. Så. Så kunne de også mor, og han skal stande ud af ilden. Ja. Hvem er det? Er det nummer 9? Nej. 5? Nej, hvad? Nej, det er ikke den afsejler. Det står i med. Så kan de lade være at rende ind i Nipse. Det skal de gøre. Det er dumt. Ja. Nej, det kan jeg sgu ikke. Hvem? En, der hedder Nikke. Ja. Det var ikke sådan. Ja. Ja, det må det være. Ja. Men det er ikke det, så bliver det også.
Ja. Ja, Speedy. Han er hurtig, ham Speedy. Henrik, det er klart klapstil, at man har arbejdet på kommunen. Ja. Så var det der efter, der er kommunen lavet en asfalteret sti. Der skulle de gå igennem for at komme ud. Så ikke de ramte skolegade. Så skulle de gå den vej derop, når de skulle ned med mad. Nede fra køkkenet. Over hvor flere blev at lave alt mad. Ikke de skulle rende skolegade. Men ja, han er klar der. Han havde jo nogle partier med, så han gik altid i skolegade. Så han ikke besøgte en klar en gang. Nå. Nej! Nej! Heldigvis så er ikke så langt tilbage. Ja. Okay. Så er Speedy time, Speedy time. Nej. De var så tykke. Ja, ja. Ja. Det er hurtigt at synes på nye bukser, end at lave alt det. Ja. Nej, sådan er det. Det endte så hårdt. Ja, det er Nikolaj. Kan du ikke gå med? Ja, nu får han noget med. Ja, nummer 12. Ja, det er nummer 12. Resten er... Og det var BGS nummer 12, Murat El Magluk, der fik et gult kort af ude de næste 10 minutter. Jamen han gik, altså han spark, Nikolaj smidt bolden der, og han kunne ikke få den mere, så kom bare han og sparker med over benet. En idiot. Ja, ja. Det er også dumt at gøre det lige foran linjevogter, så er man kraftedende også bengal i hovedet der. Det er jo... Men ikke med plads. Man kan ikke slå alle over en kamp. Der er også mange gode. Forældres ven, de er sådan, at de bor derude, og de er faktisk ret søde. Men fodboldspillerne, de er ikke søde derfra. Ja, men ikke så mange.
Ved du hvad? Tag den der CD ud. Og så sætter vi den her CD ind. Ja, nå, men så sæt den bare, sæt den lige ind i den. Den der. Så gør vi det. Så kører den ind. Det er færdigt, det er helt godt med den tillægstid på. Så er chancen. Så kan vi godt tage den ud. Ja, det tror jeg nok også. Ja, så tager vi det her. Nej, så skal vi gå på det. Og så går du to. Peterbold til kvældmåden. Nu bliver der lavet masser af jammer til næste år. Kom nu, drenge! Han skal her. Jeg har også herude som røver. Ja, men ham der står hernede nu, han viser på. Snakke med. Jeg kender min søn, for han var lige nede og snakke. Så meget ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, jeg ved ikke med det her. Men I er godt vores, Og i pausen er der trukket lod på indgangsbilletten. Vinder af en god flaske rødvin er rød nummer 9, og gevinsten kan afhentes i Spikertårnet efter kampen. På måltipset er der 80 kroner til den eller de, der har det rigtige resultat efter kampen. Og vinder af et gavekort til Ullerup Pizzeria er Victor Ottergren. Og gevinsten skal afhentes i Spikerummet efter kampen. Jo, bare sammen. Victor Ottergren, han er i klasse. Så jeg kender Victor Ottergren meget. Jeg arbejder sammen med bare i 24 år. Jeg synes, de er altså alle sammen oppe i vores ende der, hvor de spiller. De røde, de pakker sig sammen jo. De gør. Det vil jeg se. Ja, ja. Der er meget, meget luft foran, når de... Og vi kan endnu en gang nævne dagens kampsponsor, det er Nybolig Erhverv København. Og vores sponsorer, det er for første års vedkommende Spar Nord, Hillerød Posten, Stark, Remmer AS, CL Electric AS, Sport Direct, Malerfirma Tikanten, J. Henningsen Tipping ABS, Erik Nielsen VVS, Firma Idræt Hillerød, AS3 Companies AS, Hillerød Motorkompagni AS, Selskov Electric, Peter Aulund ABS, Dansk Varmeservice AS, Nybolig Erhverv København AS, Monopol, Sakina Project Shipping, Bent Rasmussen Transport, Skovsen med Thomas Elo, Fuseway, International.dk og Henneberg Stilasser ABS. Og hvis der er nogen fra publikum, der ønsker at få en stemmeseddel på dagens Hillerød-spiller, så kan disse fås i udsendelsen under Spikertårnet. De er gratis, og man deltager i lodtrækningen og i gavekort. Og stemmesedlen skal afleveres senest et kvarter før kampslut, og vi giver besked sådan cirka et par minutter før.
derop, og den kom den også. Skal du stemme på en? Ja. Nummer 3 skriver jeg. Ja, du kan bare... Ja, så skal du skrive dit navn. Nej, nummer 10. Ja, du må til. Nummer 10 er mig, så er det. Det er... Det er Lasse Daniel. Han bliver lavet inde mod. Nå, ham til klar. Jeg tror ikke, der sker det her firma. Okay. Så lægger jeg den for. Du kan ikke lade meget i den, du. Ja. Jeg ikke håbe, de rykker ned. Det er jo ikke noget sjovt ved. Nej, det tror jeg ikke, de gør. Men altså, de skal passe på, de skal ikke smide alt for mange point. Ja, for de er skægt på, de er 1 eller 2 point. De er 1 eller 2 point, de er foran. Ja, det er ikke mere end 3-4 point fra en nedrykker. Ja. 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 Har du ikke mærket meget varme? Ja, det er han. Jeg kan ikke se. Ja, ja. Det kommer aldrig op at få mål, når du laver det her. Nej, det bliver sgu lidt. Ja, det bliver sgu lidt. Og så de har en stående op, der står 3 Hillerød-spillere, det bliver det bliver helt let. Nej, men jeg garanterer, for de vil altså ikke have en røvfri på 8-0. Ja, de vil simpelthen ikke have en røvfri på 8-0. Ja, skal lige. Den har de prøvet. Den har de set, det kan man godt få. Ja, jeg er rent fra den, ikke? Og det er jo det der, altså det er begyndt i at starte kampen. Der var de hurtigt, de der BGA. Så den du æder med, og lidt andet. Det er helt ned på. Der kom en fræsen hen, så lige så snart der var en Hillerød-spiller, der havde på. Ja, det gør jeg ikke mere. Så de er ned alle sammen. Og han er speed. Den har Nikolaj. Det er træerne, holder med. Jeg ved, hvor tigeren er. Hvad går det? Jo, det er ham, der handler om at angribe. Jeg kigger på mig til, han er jo speedy. Det sker jo ikke nu. Hvad står der under det der BGA? Jeg er ikke klar over det. Ja, det er rigtigt, det er godt. Ja. Ja.
Så kan vi have lov at komme ind. Der er pris. Og så blev DDA fuldt hold igen. Ja. Nå. Jeg skulle og se derude fra 10 minutter. Længere tilbage, du. Det er 10 minutter, ikke? Det er kun til fordel for Ilor. Det er ikke til fordel for Ilor. Det er ikke for Ilor, det er nej. Han kom herinde bare. Han kom bare nu. Han kræver lige, ja. Han er en god målmand. Ja, han er en god målmand. Deres gamle målmand Fuglsang, det er jo ikke om vores god. Ja, men det er Fuglsang, han var en men Heine, efter de har spillet mod FC Nordsjælland, der er FC Nordsjælland, der har haft det. Han er tredje målmand. Det gav han altså godt nok ud, nu vil han altså ellers spille. Det er for sjældent, at han er inde på FC Nordsjælland. Burde jeg have om det? Ja, det er det. Hvor er Anton? Det er ham på Fredensborg. Ja. Var det vores målmand? Det er Jackie Rasmussen. Var det vores målmand, der... Ja, det er Nordsjælland. Han sagde nej, jeg vil gerne blive hernede. Nej, men ja. Og ved du, ham der står på mål inde i FC Nordsjælland, og der også spiller, der også er målmand på ungdomslandsholdet. David Jensen, han kommer herfra. Han spillede U17 her i Hvad? Ja. Ja, og de har sgu alle sammen Jensen til efternavn. Nej, det siger de ikke, ja. Nå, og husk lov, jeg var sgu helt. Det påstår det ikke, ja. Åh, det er godt. Det er godt, at han ikke gider at komme ned til Nordsjælland, så vi mister en god målmand. Ja. Ja, og Morten Vihorst. Ja. Det ved man. Der er godt mange målmænd, der har spillet herude. Ja, det er det. Hvorfor er det det? Så okay, så I gør det ret godt. Så I gode træner. Og jeg synes, der var ude der. Ja, det er han ikke. Det er det, dog mig ikke. Nej, men det er lige, hvor den stod lige op. Ja, det er også, jeg siger lige hvor. Jeg mener, det er Jesper Bæk. Og ved du hvad, der også har spillet herude? Michael Meierheim. Ja, det er rigtigt. Ja. Han spiller, han skulle i Fredensborg, simpelthen. Det er jo barnebarn i Fredensborg. Og dagens kamp bliver overværet af 348 tilskuere. Ja, den er 12:45. Ja, og den bliver spillet. Ja. Vi startede 32. Jeg kan bare se, hvor meget jeg har optaget inden her. 32, det er 16. Sådan er det. Og det ser ud til, at vi har et lille problem med vores stadionur. Som I kan se, så kører den altså ikke som den skal. Så jeg skal nok prøve at holde øje med tiden. Og der er på nuværende tidspunkt spillet 30 minutter af anden halvleg. Ja. Hvis jeg kommer op for at aflevere dem her, så kan vi lige tage geofonen ned. Er det virkelig? Ja, så må jeg godt tage. Er det penge? Nej, det kan jeg ikke der.
Det var bare lidt det overbænd, det er. Jeg startede i denne. Ja, ja. Johnny eller Kenneth. Ja, ja. Hvad sker der nu? Så har vi nok sat den ur til lidt for tidligt, Jimmy. For nu er der ikke mere folk på den. Nej, det kan det ikke. Hvor lang tid satte du den på inden? Ah, det stod næsten en anden time. Jo. Det skal vi lade være med en anden gang. Det skal ikke se stå før en kvarter til en halv time før. Det bliver så close. Det er frygteligt. Det er med. Han lavede måltid på 2-0. Han lavede måltid på 2-0. Nej. Det er også farligt her. Ja, se det. Jonathan Mitt, han har 8. Ja, du har set ham, ikke? Hvem er det? Ja, det er ham, der er til 400. Han sagde nu 4, der er 5 kvinder. Og ham kender jeg. Det så jeg ikke. Det var bare... Hvad for noget? Nå, ja. Ja. Så ser du på tilbud. Ja. Det er jo moderne, kan jeg se. Sådan gør vi på skolen. Ja. Hvad var bolden? Sådan her var sammen. Ja. Og så har han en god boldteknik også. Nej. Ikke lave det. Det er Gunnar Nielsen.
Nummer 23. Og Hillerød foretager en udskiftning. Ud af gået nummer 23, Magnus Nathansen, og ind er kommet nummer 20, Gunnar Nielsen. Det hedder Gunnar Nielsen. Men ved du, hvor han har spillet henne? På Fredericia første division. Ja. Han har spillet 22 kampe på Fredericia første division. Han er blevet ansat på Novo Nordisk i Hillerød, så det er derfor, han spiller i Hillerød. Nu har han gået til Lønby eller andre steder. Ja. Den er Argentina. Ja. Han kom til Danmark med rygsæk. Argentina, så bliver ikke Messi. Argentina, der kommer Argentina. Han er på Hillerød, så han kommer fra Argentina. Fra Argentina, det er nye. Så er der kommet ind med det. Han kommer fra Argentina. Altså, er den lidt mørk i huden, eller? Ja, han er mørkere. Så siger han, at han er nummer 20 på ryggen. Nå, ham? Er han kan han dansk? Ja. Han har boet i Danmark i 11 år. Hvad de fik Jørgen jo. Ja. Han banker noget i 2 af dem, mand. De prøver ikke. På baglænd. Hvad nu? Skal du op og have lidt? Er det mere? Ja. Er du tilfreds med, at de laver? De går lidt ned her, men hvad fanden? Det skal man nok også, hvis de spiller på den der, så er det foregår. Det er med, der står 30 lige pludselig. Det er en uendelig kamp, der bare bliver ved og ved og ved og ved. Det er ham igen. Han har fået udgivet på det. Den har fået på en stærk læge af klaren. Ja, han skal godt få, han kan godt få et til. Det kan han godt. Vi snakker godt meget med hinanden. Hvad går nu ud? Ja, jeg bringer ud nu. Og 6-1. Og Hillerød har foretaget en udskiftning. Ud af gået nummer 9, Frederik Kofod, og ind er kommet nummer 6, Niklas Madsen. Det er ikke amerikansk fodbold. Nej, det er Eller slår til Det er lige før, de går i vejen hinanden. Ja, ja. Der ikke også? Jo. Det kan gå stændigt. Hvad synes du? Godt det der.
Jamen, ideen er fin. Det er farligt. Han er så mørk med skæg. Han løber ikke så stærkt, synes jeg. Det er vores egen. Og se på karten, han har bedre vand der, eller Henrik? Ja, ja. Bedre vand der, Er du god med de hovedstød? Ja, det er min datter. Lille datter. Ja, jeg skal også. Nej, det Jeg ved ikke over tidligere. Nå. der sker sgu ikke. Ja, vil du hjem, Simon? Ja, og Simon, der sker jo ikke. Og vi kan oplyse publikum om, at der nu er spillet 25 minutter af anden halvleg. Og det vil så sige, at stemmesedlerne på dagens tilrådsspillere skal afleveres om 5 minutter her i udsalget under Lilletårnet. Jeg kommer tæt på dig med. Det er læse. Ja, og nu kommer. Og det er altså tango. Sådan. Det er Mona. Mona har kommet det hele. Kom, vi har dig, Mona. Er en god målmand. Ja, det er han. Bare med ører. Nej, der er smut. Der er smut. Det er godt nok. Du er dansker. Alle, der er på danske land. Alene! Han har spillet 2 kampe på Fredericia Spil. Ja, ja. Ja, men det er... Er det klart, det er Messi? Hej.
Og vi nu skal oplyse vores publikum om, at det er 1 minut til aflevering af stemmesedlen på dagens idrætsspiller, og stemmesedlen skal afleveres her i udsalget under speakertårnet. Og man deltager i lodtrækning om et gavekort. Det var godt lavet det, han er optrækt. Ja. Det løb sgu fra. Ja, smutte den sgu på. De andre bare løber så trætte. Nej, det er sådan noget lort. Kom op mod vækst. Kom. Så det er næste. Kom ud. Det var ikke Kom nu lidt, Nå. Ja. Jeg håber, at jeg har fri. Det laver en del deroppe. Ja, nu så jeg det ikke. Nej, ja. Ja, så skal I være hurtige. Er det sådan en, hvor der står, hvad nummer de er? Ja, bare skriv nummer på, så skal jeg nok selv finde ud af resten. Og så jeres navn. Men jeg ved ikke, hvad nummer er. Hvem er det? Magnus. Er det Magnus? Han er nummer 23. Ja. Den er frispark. Se du. Joachim, skal du ikke gå ned og hente resten nede i udsalget dernede? Ja. Bag ham! I hænder! Ja, det vil bare lægge den her. Træerne gik ud, ikke? Ja. Det er ikke træerne, der gik ud. Jo. Så en kommer og laver noget. Nummer 9 fra et Kofod. Ja, det er rigtigt. Og Hillerød foretager en udskiftning. Ude af gået nummer 3, Lasse Spaniel, og ind er kommet nummer 9, Frederik Kofod. Det var godt en udmærksspil, det der. Jo, det det kan smule gennem. Vi har set før på Facebook, hvor folk har løbet gennem. Ja. Så finder der en. Og så finder der en. Ikke været aftensmad i hvert fald. Shit, det er det første. Nej! Lasse Spaniel, det er nummer 3. Hvad?
Det er Spanien, der har vundet. Ja, ja. Hvis du går med laver møde, i rundt, eller så får du også 2 læg. Så er vi opgivet. Jeg tror, jeg kan krasse så meget mere mål. Og vi kan oplyse publikum om, at nu er spillet 40 minutter af anden halvleg. Undskyld, 35 minutter af anden halvleg. 35 minutter. Og dagens Hillerød-spiller er Hillerøds nummer 3, Lasse Spaniel. Og vi siger tillykke til Lasse med udnævnelsen som dagens spiller i dag. Og vinder en gavekort til Hillerød Pizzeria er Joachim og gavekortet kan afhentes i spigerummet efter kampen. Nu kommer du i gang! Ja, det er svært at tænke sig god på. Nu er dommerne ude til, er de ude til faktisk dommerne i den her umiddelbart? Goddag. Hvor mange kom der ind? 25. Ja. Ja. Det var ikke så voldsomt. Det var det samme, som det plejede at være. Ja, de ligger der omkring 15-20 stykker, der kommer lidt flere. Ja. Og det er jo også ligesom, folk kan måske lige vende sig til det. Ja, det er klart. Ikke? Men jeg er skuffet over, at jeg ikke vil. Ja, det er jeg også ked af. Det er jeg meget ked af. Ja, med en værve. De skal nå at score. Kom, du hurtigere! Og vi kan endnu en gang oplyse, at dagens kampsponsor er Nybolig Erhverv København. Og næste hjemmekamp, det bliver onsdag den 13.15 kl. 19.00, hvor Hillerød Fodbold møder Tuse IF. Så onsdag den 13.15 kl. 19.00, Hillerød Fodbold Tuse IF. Ja, onsdag den 13. Maj. Ja. Ja, onsdag den 13. Det kunne det godt være, men det er så til næste år. Ja. Det står der også her som 19. Ja, og det var sgu da heldigt så. Men ved du hvad, der kan jeg slet ikke komme. Ved du, hvor jeg er hen? Nej. Jeg er inde i Sjøslerby. Jamen det tæller ikke en skid. Du kan lige så godt skrive ud med sammen, jeg kommer ind. Nej, det er fandme ikke godt det her. Ja, det er godt. Ja.
Ole, de er ikke brug for flere klovne. Ja, men det er Nej, de er tilskuere. Ved du hvad, jeg kan kun sige dig en ting, det er et meget fint cirkus derinde. Fordi det er alle klovene, man virkelig vil. Ja. Jeg skal ind med fagforeningen 3F, skal jeg ind med, og vi bliver mange, vi bliver omkring 30. Kommer aldrig ned. Kommer op, men kommer ikke ned. Ja, så skal jeg fandme til golf. Skal du nu til golf igen? Jeg siger køb kl. 9. For helvede med. Fødselsdagsmæs. Ja. Jeg er med i det hele, du. Ja, du roder dig ind i alt. Ja, det er ikke engang nok. Nej. Og sportshold, vi må rode ind. Ja, det er også rigtigt. Ja, det kender jeg. Jo. Hvad er det med dig at gøre? Ja, det ved jeg heller ikke, altså. Det er altid noget. Ja. Jeg er helt sikker på, at de mest var kvindefodbold. Så er der spillet 40 minutter. Og jeg kan oplyse publikum, at der nu er spillet 40 minutter af anden halvleg. Voldtægt. Første gang aflevering. Du går klar til det der musik der? Ja. Ja. Nej, den er det inde til. Ja. Så kunne du godt blive mere spændt. Ja, det gør den i hvert fald. Hvad siger du? Og Hillerød har foretaget en udskiftning ud af gået nummer 11, Mikkel Andersen, og ind er kommet nummer 23, Magnus Natansen. Ja, ikke satan.
Og spiller her. Det hele vores det er svagt. Det er ikke en indhold, Så tror jeg godt lige, der skal ske noget. Ja, han skal det ud, men ikke gjort, ikke? Ja, det træner. Han skal også det, han skal tage det ud. Smart. Der er 2 minutter tilbage. Nu får han besked på at holde sin kæft, og ellers så kan han godt putte af. Den er faktisk udløbet, det er overtid for penge. Ja. Så det var 16 minutter over. Den er der ikke lige den ordinære kamp. 15 sekunder. Ja. Og vi spiller nu på dommerens tillægstid. Ja, man skal se, hvor meget tid der er. Det kunne blive lidt fra han. Det er 68, det er 66, det er 40. Det er 68. Ja, og vi siger tillykke til Hillerød med sejren på 2-0. Og som sagt, næste hjemmekamp er onsdag den 13. i 5. kl. 19.00, hvor Hillerød fodbold møder Tuse IF. Endnu